Okay. Hej. Og jeg skal lige lave sådan en, hvor man sådan sætter sig ned, og så bliver det lidt mere professionelt. Ja. Hej, og velkommen til vores video her i Erhvervsjur. I dag der skal vi snakke om markedsføringsloven, og der har vi nogle forskellige paragrafer, som vi gerne vil præsentere, og komme med nogle gode eksempler på, hvordan de kan bruges i praksis, og så også nogle dårlige eksempler. Vi har paragraf 3, paragraf 5, paragraf 7, paragraf 11 og paragraf 12. Så nyd nogle popcorn, og drik en sodavand, og så læn tilbage, og så lær noget. Så har vi paragraf 5, som forbyder vildledning i forhold til at lave reklamer. Og det går ud på, at hvis du laver reklamer, som vildleder forbrugeren til at tro på noget, som egentlig ikke er rigtigt. Lad os sige for eksempel, at en virksomhed laver en reklame om, at deres mad er 10 gange sundere end en anden virksomhed i fastfood restauranter, som måske ikke er rigtigt. Og det vildleder dig til, at du tror, du får noget sundere mad, end du egentlig får. Og et godt eksempel på det kunne være, at man viser et produkts pris og beskriver alt, hvad der er godt ved produktet. Nå, hej. Så vil vi gerne snakke om paragraf 3 i markedsføringsloven. Det hedder nemlig god markedsføringsskik. Det betyder, at virksomheder skal opføre sig ansvarligt og etisk over for forbrugeren. Et godt eksempel på det kunne være, hvis en virksomhed er bæredygtig og er gennemsigtig omkring deres produktion. Et dårligt eksempel kunne så godt nok være en virksomhed, der vildleder forbrugere med falske miljøpåstande, f.eks. greenwashing, som vi alle sammen kender til. Og paragraf 11, uanmodet henvendelse, det foregår, at virksomheden sender e-mails til forbrugeren uden deres samtykke. Et godt eksempel kunne være, at telefonsælgere ringer til dig, fordi du står på en liste over, at de godt må ringe til dig. Et dårligt eksempel kunne være, at en virksomhed som Power spammede dig med reklamer og e-mails med godt tilbud, uden du har givet tilladelse og samtykke til det. Paragraf 12, det er den, der er til formål at beskytte børn og unge mod vildledende markedsføring, fordi børn de har lav kildekritik, så de har svært ved at se forskel på, hvad der ligesom er sandt og falsk, og hvad der måske er godt for dem og ikke godt for dem og sådan noget. Det er paragraf 12. Et eksempel det er sådan noget med legetøj. Sådan noget med, at de reklamerer for, at legetøj er godt for børn, og leg er sjovt og sådan noget. Det er et godt eksempel. Et rigtig dårligt eksempel til gengæld, det er når de laver en reklame, og så i den reklame, så opfordrer de børnene til at fortælle deres forældre, at de skal købe alt muligt legetøj og sådan noget. Paragraf 7 i markedsføringsloven går ud på, at virksomheder ikke må bruge ulovlig tvang, chikane eller anden form for vold til at videreføre deres markedsføring til deres kunder. Det kunne for eksempel være, hvis en virksomhed troede med at bortføre en, hvis en kunde ikke tog imod deres flyers. Nå. Det var så alt, hvad vi havde for i dag. Tusind tak, fordi I gad at se med. Jeg håber, I har lært noget. Der var ikke nogen dyr eller mennesker, der blev skadet i den her video. Der var heller ikke noget alkoholmisbrug eller stoffer eller noget som helst, der var med. Det var alt sammen props. Men ja, god dag. Noget ligesom en tanke på det. Det kunne være sjovt at bare fortsætte.